Hej Janokke, vi er lige kommet over grænsen, cirka 40 minutter nord for grænsen, på en resteplads, der hedder Storebaugen. Ja, Storebaugen, ja. Og vi skal have lunch, som det hedder på norsk. Den står på pastasalat, og vi hygger. Vi har reist langt med båt og bil, før vi fant en passende profil på vår sommerplass. Vårt sommerpalads. Skal vi tage det her med i bilen? Ja, det skal. Jamen lige nu der er vi i hytter, og vi skal være til at spise morgenmad. Ja, det er rigtigt. Det har været ret hyggeligt. Planen nu, det er, at vi skal køre 1,5 time til hvad er det hedder? Jeg kan ikke engang huske, hvad stedet hedder. Vi skal køre 1,5 time. Gjenteby. Og så skal vi campe 300 meter længere op ad vejen i en lille teltplads. Det er super hyggeligt. Første nat i telt. Jeg glæder mig til at se, om Olli han kan finde ud af at slå sit telt op, faktisk, for at være helt ærlig. Jeg føler ikke rigtig, at folk tror på, at jeg kan finde ud af at campe. Men det kan jeg godt. Og jeg har husket alle mine grejer og det hele spiller umiddelbart. Så Fordi så I vil bare bruge bøngerne, ikke? man kan mærke varmen nu fra solen. Nå er vi framme, dette er vårt steg. Legger du på grill, så henter jeg litt ved til vår plass. Til vårt sommerpalads. Jo. Så er det dag 3. Sidste I hørte fra mig i synken, der sagde jeg, at der var mistro til mine evner. Mit telt står der. Jeg fik ikke nogen hjælp. I made it. Men natten har været fin. Let til frisk vind. Mange myg. Det var lidt koldt, men så havde jeg nogle varmere fra skiferie, så man kunne knække, og så blev det varmt. Og så var det fint nok. Og nu skal vi have noget lækker morgenmad. Så jeg glæder mig egentlig til, at vi i dag skal op på bjerget her. Det glæder mig til. Det bliver sådan den første rigtige hike i mit liv. Og hvem tror vi bliver først? Det skal du svare på. Jeg kommer først. På en øy langt der ute med bølgene blå. Hæng dig på. Kommet til Jenneåsen, der vores færge sejler til Gjenteby. Og vi har lige badet, det var rigtig dejligt. Og nu skal vi op og have en øl og noget mad i solen. Og det er rigtig godt til os. Jamen, jeg hedder Bertil, og jeg vil sige, at min rolle er turkoordinator. Måske i hvert fald hovedkoordinator, synes jeg. Og det er lige det her sted i dag. Det er ikke mig, der nødvendigvis har fundet det. Det fandt vi i fællesskab i går, da vi spiste sandwich og badet. Rigtig godt sted. Et af de bedste, synes jeg, vi har sovet overhovedet. Måske endda bedre end det i går. Men senere i dag, der stod den på hytte. Den har jeg fundet. Den ser rigtig god ud. Virkelig, virkelig god ud. Så det glæder jeg mig meget til. Kan jeg lige vise jer rundt i campen? Hernede, der har vi Litterbæksfelt.
Ollis telt. Det står lidt skævt, men det er også anden gang, han prøver det, så det er fint nok. Han har ligget på en sten hele natten, siger han. Han har ligget på en sten. Han starter med at slå teltet op med indersiden udad. Easy Camp. Rigtig god plads. Luksusmodellen, om nogen vil. Lidt skæv også, men ved. Hyggespot. Hvad med til dernede? Nico er syg. Altså, Big Agnes hernede. Big Agnes. Big Agnes. Det mest high-tech telt overhovedet. Det er rigtig lækkert ud. Køkken. Den bedste køkken, vi nogensinde har haft. Perfekt ståhøjde. God plads. Generelt super. Hvis det havde været et parcelhus i Brøndshøj, så er det virkelig trukket op. Så det er setup'et. Asta laver kaffe. Fine venner og flott natur. Det er alt som trengs for en bytrubadur. Vi er på plass i vårt sommerpalass. Vil du komme så hit på deilig tøy? Lykken er gratis på vår sommerøy. Du må ut fra land. Jamen, i nat har vi været på campingplads i et eller andet med V. Værknes, tror jeg det hedder, eller sådan noget. Og Det hedder Valdres. Valdres Camping. Og nu skal vi 2 nætter i hytte i Aurdal. Det bliver også godt. Det glæder os til. Til en øy langt, langt der ute med bølgende blå. Hæng dig på. Vårt sommerpalass. Yes. Jamen, nu står vi her sidste aften og laver nogle flotte pizzaer på vores pizzaovn her i hytta. Vi har lavet spike-turnering 2 gange i dag, og vi mangler faktisk at få den sidste vinder her lige om lidt. Jeg håber det. Det er mig. Det er som sagt sidste dag og sidste aften, så vi hygger os bare rigtig meget, og det har fandme været en dejlig tur. Lidt ærgerligt, jeg har været lidt syg på hen ad vejen, men det tager vi også med. Nu er vi her og har det dejligt. Så vi er glade. Og skål for det. For en rigtig, rigtig et godt program, du har lavet her til rettelægger Nikolaj. Hej. Hej.